Nu vil vi så prøve at dele den. Vi prøver sådan, fordi der er nogle ret store nogen over i denne her side af potten, så vi vil gerne have nogle store nogen på begge sider. Så vi vælger at prøve at dele den her. Vi prøver først at rive den fra hinanden med håndkraft. Det er ikke altid, når den er så tæt groet sammen, at det virker. Men nu prøver vi. Det tager den ikke skade af at mase hernede. Den er så tæt forgrenet, så det gør ikke noget. Så vidt muligt få lige meget jord med på begge sider. Så vokser de mere synkron, når vi potter dem om. Nu har jeg sådan fået det værste fra hinanden hernede. Det heroppe, det er rigtig hårdt, så der vil jeg nok vælge at bruge en saks. Klipper vi bare igennem her. Og det kan godt være, der ryger lidt af den, men det gør ikke noget. Det skyder så hurtigt, så... Det var også lige fra den anden side af her. Der er nogle rigtig store, flotte udløbere lige i kanten. Sådan der var lige en der sad til. Sådan der. Og så har vi faktisk vores 2 planter nu, som vi faktisk bare kan smække direkte over i den nye sparnum. Der har vi lagt lidt sparnum i bunden, sådan så den ikke rammer ned på bunden af potten med det samme. Der er lidt meget, så vi kan lige godt få den lidt længere ned. Sådan der. Så har vi noget mere sparnum. Ligger på her i kanten, så vi ikke får, at de små rødder, hvor rodhårene sidder, ikke får noget lys. Det er noget af det vigtigste, fordi de kan meget let blive svitset af af solen. Så den prøver vi at dække af så godt som muligt.